I april 2016 var Ole på konference sammen med 150 af sine kolleger i Socialpædagogerne Østjylland. De diskuterede de muligheder og perspektiver, som socialpædagogikken har at byde på i forhold til videreudviklingen af fremtidens velfærdssamfund. Det kom der mange spændende og visionære bud på. Som socialpædagog ved Ole, at han og kollegerne har en positiv indflydelse på andre menneskers liv. Det ligger i hele den socialpædagogiske kernefaglighed. Socialpædagoger er nemlig forudsætningen for at skabe en helhedsorienteret indsats i forhold til borgerne, fordi socialpædagoger har overblikket, skaber relationer og binder faglighederne sammen på tværs af indsatserne. Som Ole siger, så hjælper socialpædagoger til liv, men det tager tid. Vi skal synliggøre, hvad socialpædagoger kan. Hvad vores kompetencer er. Ole synes, at socialpædagoger skal være mere bevidste om deres styrker og stolte af deres faglighed, og være bedre til klart og tydeligt at synliggøre det over for omverdenen. Altså hvordan vi støtter borgerne i at blive i stand til at magte deres eget liv. Det er især det, socialpædagoger er gode til. Dokumentationstyranniet har taget overhånd. Det skal stoppes. Flere af Oles kolleger foreslår, at vi sammen med arbejdsgiverne tænker nyt, for eksempel ved brug af video, billeder og borgernes egne fortællinger. Det skal give mening og være noget, som både arbejdsgivere og medarbejdere kan bruge til at styrke kvaliteten i vores daglige arbejde med borgerne. I fremtiden ser Ole sig selv som borgernes ambassadør. Han vil flytte sig væk fra at være en til tider overbeskyttende livstilrettelægger til at blive en brobygger. Vi skal sikre, at borgere med særlige behov bliver aktive medborgere, som selv er med til at definere deres ønsker og bestemme over deres fremtid. Og det skal være på borgernes egne præmisser. Ole synes, det er vigtigt, at der er plads og rum til kritik. Både på den enkelte arbejdsplads og i forhold til politikere og ledere. Tiden er løbet fra forestillingen om, at man kan give medarbejdere mundkurv på. Ole er tilhænger af saglig og konstruktiv kritik, fordi det i modsætning til kritik for kritikkens skyld rummer kimen til forandringer og forbedringer. Nu har Ole sammen med sin kollega Anne fra Nord været til 2 medlemskonferencer om fremtidens socialpædagogik sammen med Socialpædagogerne Østjylland. Det har været lærerigt at få lejlighed til at diskutere emnet med sine engagerede og kreative kolleger. Og Ole er fuld af fortrøstning. Han er helt sikker på, at der bliver endnu mere brug for socialpædagoger i fremtiden. Socialpædagogikken har rigtig meget at byde ind med i forhold til kommunernes store udfordringer med at fastholde og videreudvikle velfærdssamfundet. De kan slet ikke undvære socialpædagogerne.